Vi skal til at spille rundbold, men rundbold på en lidt alternativ måde, end I måske kender. I stedet for et bat og en tennisbold, så har vi fire helt tilfældigt udvalgte bolde. Gerne sådan lidt skæve og lidt sjove. Det kunne også være, at man havde nogle, der var store og nogle, der var små. De ligger herovre bag ved os. I stedet for, at der er en, der skyder til battet og tennisbolden, så har man fire, der kaster eller sparker eller puffer bolden ud på samme tid. Når de er røget afsted, så skal alle de her fire se, om de kan løbe rundt i firkanten på den klassiske rundboldbane og se, om de kan komme i mål. Hver gang man kommer en person i mål, så får indeholdet et point. Udeholdet, dem der er ude i marken, de skal sørge for, at de her fire bolde, de så hurtigt som muligt bliver placeret i hver sin hula-hop-ring. Hvilken af dem er tilfældigt? Når den sidste bold er blevet placeret i en hula-hop-ring, så stopper spillet. Så hvis man er mellem to kegler, så dør man som indespiller og går tilbage ned bag sin række. Er der en person fra udeholdet, som griber bolden, så er der ikke noget med, at man dør eller noget. Så har man bare stor mulighed for hurtigere at få den ind i hula-hop-ringen og ligge. Ja. Så spiller vi på tid. Så vi spiller 7 minutter. Så er det ene hold inde, så har de 7 minutter til at få så mange point som overhovedet muligt. Når de 7 minutter er gået, så bytter holdene om, og så skal det nye hold, der er inde, se om de kan slå det antal point, som det første hold fik.